Og jeg vil spørge hende om det der med, at de multinationale ikke betaler skat. Nej, det er jo ligesom deres snakkesag. Johanne betaler ikke skat. Johanne betaler ikke skat. Jo, hun betaler vel skat. Nej, Johanne betaler ikke skat. Johanne betaler ikke skat. Nej, spørg. Jamen nej, vi spørger om det der med, at de multinationale, nej, der ikke betaler skat. Hun betaler ikke skat. Gør hun ikke? Nej. Hvad mener du? Det ved jeg, hun gør ikke. Undskyld, Johanne. Må vi lige stille dig et hurtigt spørgsmål? Ja. Det, nu har det jo været meget fremme her i medierne, at de multinationale selskaber ikke betaler skat. Er det, hvor stort er problemet, vil du sige? Det er ikke det spørgsmål. Det er forkert spørgsmål. Forkert spørgsmål. Et ret stort problem. Ja. 10 milliarder cirka. Nå, det er jo mange penge. Og hvor meget svarer det cirka til i... Hvis... Jamen, så kunne vi, hvis man fik de penge ind, som er det overvismændene siger, at du kan få ind, så kan vi droppe alle nedskæringer i kommunerne, for eksempel. Ja. Og du betaler selvfølgelig selv skat også. Og, ja, det gør jeg. Så der er ikke noget der med... Smag. Har du lyst til at smage en KitKat? En KitKat, det er jo faktisk et af de selskaber, Nestlé, der ikke betaler skat i Danmark. Ja. Og derfor er du efter dem. Er du så efter dem af den grund, eller? Altså, nu er det jo sådan særligt Frank Aaen, der har været efter deres regnskaber. Men ja, jeg synes jo, at de skal betale skat. Jeg synes, at det er vildt, at man kan få lov til at lade være. Ja. Sig det ikke, Frank. Men der er nogen, der siger, at det ikke er Frank, der har været efter det. Er det nogen andre måske, eller? Altså, man kan sige, at Frank Aaen har i hvert fald de sidste 10 år gennemgået alle de store selskabers regnskaber. Det er spændt. Ja. Det er spændt. Sig det er spændt. At det er spændt? Nej, men jamen, det er vist rigtigt nok. Hvad? Det er spændt? Ja. Sig det er spændt. Men det er ikke noget, I bruger som sådan en spændkampagne på nogen måde? Nej, altså det er vores politik, at vi mener, at de her selskaber skal betale skat i Danmark, ligesom alle andre selskaber skal betale skat, ikke? Ja. Og sig mig, hvad er det? Hvad er det? Hvad er ballon? Ja. McDonald's. McDonald's. Har du været på McDonald's? Ja. Jeg har også spist produkter fra hjemmeis, for eksempel. Okay. Dobbeltmoralsk. Er det dobbeltmoralsk? Eller? Det ved jeg sgu ikke, men det er meget svært at komme udenom de multinationale selskaber. Det er jo derfor, vi synes, der skulle være nogle fælles løsninger på det. Ikke? Ja. Altså, at man fra fællesskabets side, fra statens side, sørger for, at de her store selskaber ikke kan snyde. Altså, for eksempel den computer, spørgsmål. Som alle... Kan du svare på spørgsmålet? Ja. Ja, svare. Altså det... Sig det spændende. Hvem er ham der? Ja, det er min chef. Nå, jeg tror, det var sådan en slags praktik. Altså sådan noget... Nej, men det er fordi, han er sådan... Jobtræning. Ja, man kører meget på det der med, at de laver spænd herinde. Ja, okay. Så det er ligesom for at afdække. Kom. Men op, ja. Nej, okay. Nu går han der. Okay. Ja, skal jeg komme nu? Nej, jeg bliver nok... Med, ja, det er jo skidt, du står med den, eller... Nej, det var bare... Det var ja, vil du have den? Nå. Jamen, jeg er ligeglad. Nej, ja, du kan bare... Måske han er lidt sur, eller ja. Så kan jeg få den, ikke? Nej, jamen, jeg prøver lige... Tak. Ja, vi må hellere runde af her, ikke? Men, ja, tak. Hej. Men, men jeg forstår slet ikke, hvad det var med det der spin. Hvad for noget spin? Nå, hun svarer på spørgsmålet. Jamen, jeg forstår ikke, hvad var det med det der? Men, det var fordi, men hun sagde, at hun betalte skat. Nej, hun betalte ikke skat. Jeg jamen, ved, jamen det sagde hun, at hun gjorde. Hun ikke skat. Hvad? Betalte ikke skat. Jamen, hvordan ved du det? Skud. Jamen, det sagde hun, og jeg kunne ikke rigtig... Ud. Hvad? Ud. Gå. Jamen, jeg kunne ikke rigtig sige det. Altså, hvis hun havde sagt, at hun betalte skat. Ud. Kom, vi går på det. Så. Nå, hun ville jo også gerne spise de der produkter. Jamen, kan vi bruge det, vi har nu? Ja. Ja? Ja. Vi skal hjem nu.